Nå, så skal jeg ned og løse nogle mysterier. Det bliver spændende, og jeg tror faktisk, det bliver pænt svært. Jeg tror, jeg er mest bange for, at jeg ikke bliver bange. Så jeg tænker måske, at jeg sådan skal prøve at bidrage med noget uhyggeligt ekstra spil eller sådan noget, hvis det bliver kedeligt dernede. Jeg forventer mig en langsom og smertefuld død, hvor jeg drukner i motiver og ledetråd. The goal is simple. Unlock the door and escape the room before the time runs out. This is a mind game. If you cheat by using your strength and break my things, you lose. Jamen, der er jo så mange måder, man kan sige. Man kan jo enten tage dem i rækkefølge. Ja. Det er en måde. Og så kunne man også se, kunne man parre dem. Kan vi få bogstaven til at blive et eller andet, eller kunne man... Ja. Hvad er der 4? Hvor er god nok. Nå, så kommer den. Så skal vi altså lukke for den. Der. Tjekke den. Ja. Og trøjning, jeg lagt også i fløjten. Og det sort tårn. Og så den her. Den er ikke på... Ja. Vi døde. David! Ej. Fandt i øjnene. Your time has passed and you're lost again. Ja, men det var en interessant, så lettere skræmmende oplevelse, som man kan se, hvor de her lige-dele, jeg står henover, men udfordrende, spændende. Det mindede faktisk meget om computerspil, egentlig. Så derfor kan man jo være lidt skuffet over, at det ikke gik bedre, end det gjorde. Jeg tror mere, at det har fremkaldt sådan angsten for ikke at kunne finde ud af praktiske ting, mere end det sådan har fremkaldt sådan angsten for at ende som vores ven hernede. Man ved ikke, hvad man skal forvente, når man kommer ind her i The Killing Room. Det man i hvert fald kan regne med, er, at man møder en masse tal og rebusser og koder. Og hvis man ikke er til den slags, så kan man godt blive rigtig bange.